Austin, nej. Austin, nej. Nej, du skal ikke til at lege med gaverne. Det er ikke til dig. Austin, tag poten væk. Tag poten væk. Nej, det er ikke dine gaver. Kan du godt gå væk? Det var godt. Kom. Jamen, du skal ikke være på bordet lige nu, vel? Hej. Jamen, jeg ved det godt. Ja, du sur, du ikke må røre ved Majas gaver. Er du okay? Nå. Det skal nok blive godt igen. Ja, du kan måske hjælpe Maja med at pakke gaverne ud.